Det lille strømstik T421. Det midterste ben. Det der. Skal have minusforbindelsen. Og den yderste forbindelse her, så hvis man ser på benet virkelig tæt på tæt hold, så kan du se, at det ben herude, det er forbindelse til toppen, toppladen her, som er den pind, som er i stikket, der skal ind og have forbindelse ind i det her hul her. Der er jo nogle små nap i karpen hele vejen rundt. Men nogle gange skal man lige øve sig lidt. Sådan der. Og simpelthen lige små, små, små nap, uden at klippe ind. Og så ligesom trække karpen ind imod skævebideren. Og så træk den af. Sådan der. Skal vi lige have det anlagt her. Det var lige, hvad jeg skulle læse brillerne på. Så se her. Skal I simpelthen bare give lidt varme til begge ting. Og være klar med løgetænden. Ligesom bare lade det flyde ud på grund af varmen af begge dele. Bum. Sådan. Det var midterbenet, der fik den sorte ledning, som var vores minus. Så giver vi det ben her, som har forbindelse til den øverste del af stikket. På den der måde. Plus ud på det ben. Jeg får en anden god måde. Sådan der. På sådan vis.